spille det om og om igen. Det skal være lidt korte melodier, det kan klare 40 sekunder ad gangen. Så det er nu meget kort. Nogle af de melodier spiller er også A-stykker, B-stykker, det er den ikke stor nok til. Men det giver sådan en fornemmelse af, hvad det handler om. Den måde, vi gør det på, det er, at først så spiller en rytme til et nummer. Det er lidt kedeligt. Bagefter så spiller jeg noget, der ligner noget bas. Det er lidt bedre. Og sidst så spiller jeg sådan en melodi. Så kan I få fornemmelse af, hvad det handler om. Og for jeg ikke sidder helt alene, så Kenneth, han er en glimrende trommeslager, så han vil lov at få lidt til. Så er vi klar til? Jeg kan lige sige, for at få det til at virke, så skal jeg sidde og rode her hele tiden. Så skal den ene spille, så skal den ikke. Normalt hjemme, der har jeg nogle pedaler. Jeg synes ikke, det er nemmere at bare sidde og...